wen ein Bild prämiert. Ey, klar, warum? Spørgsmål nummer et. I en ung alder havde Rasmus Sebarn et lidt atypisk job for en dreng. Hvad var det, han lavede? Claus, han var bagerjomfru. Det er nemlig rigtigt! Sjovt. Nu har jeg næsten ikke lyst til at spørge dig. Mette, har du været bagerjomfru? Ja. Det har du. Det har jeg faktisk. Det vidste jeg godt af mig, men du har faktisk også været det. Ja. Det har du. Okay, lad os gå videre til spørgsmål nummer to. Rasmus gik i skole. Og i 5. klasse lavede han i formning lavede han en figur af ler, som stadigvæk bliver snakket om på skolen. Hvad var det, den figur forestillede? Nå, du har det hurtigt der, Mette. En hest? Det er rigtigt! Hvor er du vild! Majbert, det er... Jeg skal lige... Er du her? Ja, jeg synes, jeg bliver hægtet lidt af. Ja, nå, for fanden. Hvordan har du det med heste? Fint. Du kan godt lide heste. Ja. Hvad med dig, Mette? Jeg har faktisk haft en hest. Nå, sorry. Hvad med dig, Claus? Ja. En pige ting. Ja, okay. Spørgsmål nummer tre. Rasmus har en meget travl hverdag, så nogle gange må den ellers udmærkede kok ty til fastfood. Blandt andet i torsdags, hvor Rasmus var på fastfood-restaurant. Men hvilken? Claus? Kentucky Fried Chicken. Det er rigtigt! Er du Sebak-fan? Hvad for noget? Er du stor Sebak-fan? Ja. Og hvad er Claus? Jo, det synes jeg. Majbrit? Jo, jeg er der også. Ja, ja. Ja, ja. Bare ikke helt med. Men nej. Er det. 1, 2, 0. Kommer nu. Godt nok. Spørgsmål nummer 4. Nu har du muligheden. Ja, nu er jeg der. Rasmus er den helt store romantiker, og derfor handler hans sange tit om den store kærlighed. Men har Rasmus nogensinde været gift? Claus? Nej. Det er rigtigt. Claus, er du gift? Jeg er flyttet til min kæreste på en tankstation på Møen. Wow! Nå, det kommer. Det Mette, gift? Nej. Majbrit? Nej, jeg er til de lange forlåser. Du er til de lange forlåser? Ja. Har der blevet friet til dig for nyligt? Ja, for nyligt, det var der 30. Det er 8 år siden. Men, Nå, okay. Nej, lad os komme videre. Det er sådan, at Rasmus har aldrig været gift, men han har altid tænkt over, hvordan det perfekte føreri ville være. Og det kunne for eksempel se, det kunne faktisk se sådan her ud. Så skal vi ikke lige holde et bryllup? Hvis du går den vej med Christina, så går Jan med mig. Kom! Første fødsel var en stor oplevelse, og ikke mindst for den nybagte far. Kærligheden førte til 1, 2, 3 dejlige børn. Nu mangler der bare en enkelt lille ting, og den kommer her. Jeg er nødt til at lige vente lidt, fordi hun er altså ikke helt færdig endnu. Men jeg kan fortælle så meget, at hun ser altså bare helt vildt smuk ud.
Og brudekjolen er snart på. Vi er ved at lave et fantastisk setup i lysstyrken. Rådmanden, han er klar lige om et øjeblik. Og Majbrit, ja? Du ser fuldstændig fantastisk ud. Har du det ikke også bare skønt? Jo. Og prøv at se, din rådmand, han er altså klar til at føre dig. Nej. Ja, det var lidt af en overraskelse. Du får lige lidt rus. Der skal rus til, når man skal lige have en sko ovenpå. Værsgo at tage fat i bordet og armen, og så lad os gå ind og gøre det. Ja, det er da det. Op af kirkegulvet, kirketrapperne. Ja, er du klar? Ja. To sekunder. Lad os skride mere. Nej, jeg faktisk ikke falder ned, når jeg fætter. Samlet her i aften, Jan og Majbrits familie og venner, for at forene parret i ægteskabet. Så, Jan. Så tilspørger jeg dig, vil du have en Majbrit, som husværk står til din ægte hustru? Ja, det vil jeg i hvert fald. Vil du leve med hende i medgang og modgang, indtil kærligheden skiller jer? Ja, det vil jeg. Så tilspørger jeg dig, Maja. Ja. Vil du have Jan, som hos dig står til din ægte mand? Så pyt. Vil du elske og ære ham, og leve med ham i medgang og modgang, indtil kærligheden skiller jer? Det vil jeg, ja. Så giv hinanden hånd derpå, og udveksle ringe. Ja, det gør vi så. Jeg erklærer jer hermed, som rette ægte folk at være. Tak. Vi tager nogle bryllupsbødler, så gå ned mod Christina. Ja. Taget billeder. Jeg skal lige høre, hvordan er det at stå der lige pludselig. Det er surrealistisk. Jan, hvad er på en skala fra 1-10? Hvordan gik det? En 12, tror jeg. Det er meget mærkeligt. Det er dejligt. Men fantastisk er det. Men midt i alt det her, ikke, så skal jeg bare fortælle jer, at Christian faktisk har en overraskelse mere til jer. Så vi skal tilbage på scenen. Kom med mig. Løb. Afsted.